Hej, velkommen i den vilde natur. I dag sidder vi og samler spagnummos ind. Spagnummos, det er ret essentielt i bonsai-dyrkning. Det kan bruges til utrolig mange ting. Vi bruger det blandt andet, når vi laver luftaflægning. Så gør vi det, at vi fjerner en ring af bark helt ind til og fjerner kambiumlaget. Det gør vi typisk i maj måned. Og så tager vi en omgang fugtig spagnummos, putter rundt omkring stedet, hvor vi har skåret barken af. En plastikpose omkring. Hold det fugtigt i en 3 måneder. Hvis det er en japansk ahorn, så kan den høstes efter 3 måneder. Spagnummos har en hel masse fordele, også til at blande jordblanding, blandet Yamadori jordblanding, som er primært lavet af bims eller pommes. Det holder dels på fugtigheden, men faktisk noget af det, der er mere essentielt, det er, at det også skaber et rigtig godt miljø for ilt. Desuden så mener man også, at det indeholder nogle forskellige hormoner og andre mineraler, som er rigtig godt til at fremme ny roddannelse. Spagnummos har været brugt i rigtig mange ting gennem tiden. Blandt andet soldaterne har brugt det, dels hvis de blev såret og ikke havde adgang til at få noget bandage, jamen så tog man simpelthen og satte det på såret her og bandt det på, så sugede det simpelthen betændelse ud. Det kan også bruges i nødstilfælde til at spise. Det har faktisk en masse gode egenskaber i den sammenhæng, og det er også godt til at holde på vand, som I kan se, bare en lille klump som det her, hvor meget vand der kommer ud her. Det kan samles ind, det kan puttes i en pose, det kan holde til 3 år. Der holder det sig i live. Prøv det. Så når man kigger efter spagnummos, så er der rent faktisk rigtig, rigtig mange typer mos. Man siger generelt, at der er over 1000 typer mos. Blandt spagnummos er der også rigtig mange forskellige typer. Der findes blandt andet en meget, meget flot rød mos, som findes ude i moserne, både i Danmark og i Sverige, hvor vi er i dag. Den type er mere sådan tynd travlet i det, og i min erfaring ikke nær så god, særligt til luftaflægning, som den mere fede spagnummos, som vi kender fra den, vi kan købe i Japan. Det her, det er den helt optimale struktur. Den har en meget fed struktur, og den holder sindssygt godt på vand. Og det er også min opfattelse, at den må indeholde nogle andre sporstoffer og hormoner end den tynde type. For den her, den får du med garanti succes med, når du laver luftaflægninger. Vær opmærksom på det.